ピカチュウ。Velkommen tilbage til Jørn og Jannik. Jørn og Jannik spiser vindruer og taler om at være instruktør i filmindustrien. Ja, det er hårdt. Ja, ja. Og det Jannik spurgte lige før vi stoppede sidste afsnit, det er hvad fanden vi havde gang i. Ja. Det er, at vi er på vej ind mod det fjerde batch allerede. Og det er en grass. Ja, det kan selvfølgelig se på det, vi kæmper mod. Jeg synes, den der Pokémon, som du lige har banket, som man ikke så i starten af det her afsnit, men så i slutningen af det sidste, ja, er mærkelig. Det er en mærkelig Pokémon. Det er den der, der flyver med blomster på hænderne, i stedet for hænder. Det er weird. Men om jeg har lært noget af at lave, om man bliver bedre til det. Altså, det er jo sådan en ting med, at man... Altså, det jeg har fundet ud af, det er, at man skal som instruktør... Når man skal på en eller anden måde samle alting til, og man kan, altså sådan, når det er ens opgave at sørge for, at alle laver den samme film, så skal man finde ud af, hvad for en slags film, man gerne vil lave. Ja, fra starten, ikke? Ja. Og det kan være rigtig, rigtig svært at finde ud af, i virkeligheden. Altså, hvad det er, man synes, der er fedt. Altså, sådan, så man ikke sidder, eller bruger en masse tid på at filme noget, som man sidder i klipperummet og kigger på, og så tænker, det er jo, synes jeg, det er jo lort, ja. Eller sådan et eller andet. Så det er meget svært, at man ikke, for ikke at spilde folks tid, så skal man jo være meget bevidst om, hvad man synes, der er fedt. Mm-hmm. Og det kan være meget svært at finde ud af, i virkeligheden, fordi at man... Altså, jeg startede bare med at være helt vildt glad for, at der var så mange mennesker, der gad at hjælpe mig med at lave en film. Mm-hmm. Og så i løbet af det sidste år, så er måske blevet mere sådan, at jeg beder folk om ting, i virkeligheden. Fordi at man før bare... Fordi jeg var vant til, at man skulle lave alting selv. Og så har man fundet ud af, at der er folk, der synes, det er helt fedt at hjælpe en. I stedet for, at man bare tænker, om man er helt vildt glad for, at de gider hjælpe en. Ja. Så det, men det, jeg synes, jeg er blevet bedre til at finde ud af, hvad en slags film jeg gerne vil lave, tror jeg. Jeg skulle til at sige, jeg har også været med ud af faktisk at lave et par. Jeg tror, du er scripter eller sådan noget på, eller hvad fanden var det, du lavede på en af de andre 18 frames. Ja. Ja. Og jeg kan huske, det var for eksempel en film, der ændrede sig meget for mig. Det manuskript, jeg læste, hvor jeg tænkte, det ville jeg gerne med ud til. Og så den film, det endte med at blive, det var bare slet ikke det samme. Nej. Altså, hvad der sker i sådan en udvikling? Altså, man siger jo, at en film ændrer sig 3 gange. Ja. Eller bliver lavet om 3 gange. Og den bliver lavet om, når man klipper, og så bliver den lavet om, som når man... Nej, undskyld. Ja. Når man filmer, og så bliver den lavet om, når den bliver skrevet. Mm. Det er jo så lige baglæns rækkefølge. Men altså, når man skriver den, så bliver det en historie. Så når man filmer den, så bliver det en anden. Og så når man klipper, så bliver det en tredje. Ja. Og det er jo en blanding af mange ting. Fordi at når... Man kan sige, når man skriver manuskript, så er det jo meget teoretisk. Eller sådan. Det er jo meget... man vil gerne fortælle et eller andet, og så skriver man det ned, men kan det lade sig gøre i virkeligheden, det ved man ikke rigtigt, på en måde. Altså, bliver det her godt? Er det en god måde, de snakker sammen så på? Eller når spillerne kommer, er det så i virkeligheden en lidt anden type karakter, der vil være bedre til at fortælle den her historie? Og det er jo instruktøren, der skal stå ude på sættet og vurdere det, eller sådan lige inden vi skal på optagelse og ud og øve scenerne igen. Så derfor så kan den godt ændre sig. Men så kan man også godt være ude for, at der bare sker noget rent praktisk. For eksempel på vores film, der er der nogle scener, hvor det regnede rigtig, rigtig meget, da vi optog dem, selvom de var udendørs. Ja. Og der var også nogle scener, hvor der holdt en bil lidt forkert, og som jeg så bad om at få flyttet. Man kunne ikke få lov til at få den flyttet, og så blev den flyttet senere, hvilket gjorde, at vi blev nødt til at lave nogle andre ting om. Og sådan. Ja, ja. Så der kan ske nogle rent praktiske ting, der gør, at man kan blive nødt til at lave sin film om, når man sidder og klipper den. Ja. Fordi man simpelthen ikke kan lave det, man har skrevet. Ja, præcis. Det skete så heldigvis ikke så meget for mig, men det sker. Og der er også nogle gange, hvor man først når man sidder og klipper det, og man sætter tingene sammen, det er først der, man kan se, om det hele det giver mening. Altså om det manus, man har skrevet, er godt på en måde. Så derfor er det jo meget sådan en... Den er dum, den der. Den er så grim. Ja. Så der blev... Altså, antageligvis bliver taget en eller anden vurdering af, at den her historie, som er blevet skrevet, den giver mening på skrift, men den er ikke lige så stærk eller dyb, eller der kan måske laves, fordi man kan sige, at det eneste, man kommer hjem med, det er jo en serie af billeder, og man kan godt fortælle en anden historie med de billeder nogle gange, end der måske er skrevet. Sådan, så det med materiale, man kommer hjem med, kan man godt nogle gange bruge til at fortælle en anden historie. Mm.
hvis man fokuserer på noget andet. Fordi der kan også nogle gange være, at man fokuserer på for mange forskellige ting, til at man overhovedet fatter, hvad filmen handler om. Mm. Og så kan det være ved, at man så skærer det ind, at filmen faktisk bliver bedre. Jeg tror, det er sådan en form for vurdering, så det sker jo nogle gange, men der, vores er sådan rimelig meget lige efter manus. Og det har jeg egentlig altid meget gjort. Det samme med for eksempel de to musketerer, som jeg lavede sammen i Jan, og også Man lever kun én gang. Dem har jeg læst bagefter, og de er sgu meget, meget sådan præcis, der. Ligesom manus er. Også grunden til, at jeg spørger om de her ting. Jeg tror, der er mange, der egentlig følger med, og gerne, der laver YouTube, der gerne vil have et eller andet job inden for mediebranchen. Ja. Har jeg lidt et fornemmelse af. Ja. Så nogle gange, altså, jeg tror, det er meget spændende for dem også at høre. Selvom vi spiller Pokémon lige nu. Ja. Altså, du hører, hvordan er det at være instruktør, hvis man gerne vil være det. Ja. Hvordan er det at være producer og sådan noget. Ja. Det vil jeg faktisk gerne. Jeg synes altid, det er svært for mig at forstå, hvad laver en producer? Ja. Hvad fanden laver en producer? Ja. Men det er også fordi, at... det er fordi, producer, det er i virkeligheden én titel af mange inden for producer-området. Ja. fordi at producer er mange forskellige ting, men man kan sige, at producer er i virkeligheden den person, der sørger for, at filmen bliver lavet. Ja. Og at filmen bliver rigtig, rigtig god, og at filmen måske også kan sælges bagefter, eller kan bruges til noget. Så det er dem, der hele tiden tænker, hvorfor skal vi lave den her film, og også... eller at prøve at overbevise andre om, hvad den skal laves. Så det er rent praktisk, så det er dem, der skaffer penge dem, og bruger dem på den bedste måde. Ja, helt sikkert. Okay. Men det er også, de er også med ind over at styre hele samarbejdet, f.eks. mellem manuskript og instruktør. Der kan de også godt være inde og være med til at sørge for, at vi arbejder godt sammen. Fordi de er på en måde, en eller anden måde alle chef. Ja. Men der er jo også mange andre små producer, roller inde under producer, fordi der er jo ham... En producer, som er rigtig, rigtig god, vil aldrig være med ud på set, for eksempel, fordi, eller ikke, men de fleste vil ikke være med, de store, helt store, er ikke med ud på set, fordi de sidder kun og skaffer penge. Altså, ja. Der er det bare nogle tal og nogle kasser, altså de store amerikanske, som vi kender. Ja. Så derfor så er der er jo en producer, der sørger for, at selve produktionen kører, og så er der en producer, der planlægger, hvordan holdene skal sammensættes, og hvordan det ligesom forløses sammen med instruktøren. Og så er der en, der sørger for, at der også... En inde i producerafdelingen, der sørger for, at der er mad, og det er også derfor, at runner er begyndt at blive kaldt for produktionsassistenter. Ja. Fordi at der er mange, som... Det er jo virkelig også en producerrolle at sørge for, at alt det der praktiske produktionen kører. Det er ligesom... Det er sådan to forskellige sider af samme sag, fordi det er jo et... Det er jo en arbejdsplads, hvor der bliver skabt noget kunst på en måde. Og det er produceren sådan rolle at sørge for, at det bliver en arbejdsplads. Hvor folk kan få lov til at lave det, de gerne vil. Og det bliver den film, som instruktøren og manuskriptforfatteren har lovet produceren. Ja, okay. Fordi der er en eller anden, der skal tænke, hvorfor skal vi lave det her? Tror jeg. På en måde. Så det er ligesom producerens rolle i det hele. Altså, taber vi. Go, goat! jeg koger lige, fordi jeg ikke ved, hvad græs ellers er skåret mod. Jeg ved godt, den er skåret mod is, men jeg er bange for, at den dræber min... den der er god mod is lige nu. Det er derfor, så jeg tænker lige, at jeg bliver nødt til at... Også med lykstukket over, ikke? Det har næsten ikke mere power. Jo, den er... Det der er med, det er, at den er dårlig mod græs. Nå? No. Det er derfor. Jeg skal bruge slam. Ja. Og nu brugte den hyperposen. Det var ikke så fedt. Shit. Det var faktisk... Er det vores... Er vi helt oppe ved batchen nu? Ja, det er shit, the fight. Det går hurtigt. Du skal altså sige til, når vi er oppe ved en batch. Sorry, mate. Hvis jeg ikke følger ordentligt med. Jamen, det er the batch. En del af det at lave film, det er også, at man er mega selvoptaget. Så det kan godt være, at jeg lige tuner ud indimellem, hvis jeg når først får lov til at snakke om det. Ja, men det er fint. Hvad hedder det? Den nye film, hvad handler den om? Altså, fik vi snakket ordentligt om det? Nej, det gjorde vi måske ikke. Men jeg kan sige det rigtig hurtigt. Ja. Det er en komedie om finanskrisen. Ja. Det var min indgangsvinkel til det. At det skulle det være. Og så er det på en eller anden måde blevet en historie om en... Det er blevet en historie... Det handler om en familie, der hedder familien Andersen. Den består af Hanna og Karsten, som er mor og far. Og så er der en lille dreng, som er omkring 10 år gammel. 9 år gammel. I den familie. Og de har et problem, at de bor på sådan en vej, hvor taber vi nu? Ej, der skete ikke noget, Jørgen. Bare roligt. Der skete ikke noget. Vi er døde da ikke.
Hvorfor har han så mange hyper potions? Det er sgu da en douchebag. Nå, nu siger jeg det lige ganske kort. Men de bor på den her vej, hvor alle skal, hvad hedder det, skal være på en bestemt måde, og alle har en Weber-grill og en trampolin, og tager på to rejser hver år, og to biler og sådan. Og alle har helt mange, har sådan lidt mange penge. Men han og Carsten, de har ikke nogen penge. Mm. Fordi at i finanskrisen, der gik Carstens køkkenfirma ned om og hjem. Så derfor så har de ikke nogen penge. Men desværre så har de ikke været villige til at indrømme det over for resten af gaden, så de opretholder deres facade af gammel eller af rigdom over for alle andre. Men har solgt alt, hvad der er inde i huset, som man ikke kan se ud fra vejen. Det er derfor, den hedder trekanter af lykke, fordi der er sådan nogle trekanter ud for hver vindue, mm-hmm. som er det, man kan se fra vejen. Så det vil sige, alt rundt om det, det har de pillet ned tapet og solgt trægulvet. Og så begynder at sælge mursten og møbler og alt, hvad der sådan kan, bare kan få mad nok til i morgen. Det er blevet solgt. Så det er, hvad filmen den handler om. I virkeligheden, så sker der selvfølgelig noget spændende inde i det univers. Men det var det afsnit. Det var det afsnit. Følg med næste gang og se, om vi nakker The Boss. Ja. Hvorfor er du så dårlig, Jan? Jeg har en plan.